Goddag alle sammen og velkommen til en hurtig introduktion til, hvordan man connecter V2 med Workflow. Når I er ude ved kunderne og er ved deres Forci-program, skal I trykke på administration, trykke på ekstern adgang, gå op og trykke på brugere. Så skal man simpelthen finde brugeren her og redigere bruger. Heroppe vil der være ekstern adgang. Så trykker man på ekstern adgang. Det her det vil være blankt, medmindre de har adgang til andre B2B kunder. Man trykker simpelthen på krydset, trykker Workflow ind. Nu skal jeg bare lige test 2. Integrerer. Man trykker gem. Man trykker kopier nøgle. Man går tilbage i Workflow. Går i indstillinger. Trykker V2. Indsætter den unikke nøgle. Trykker lag rapport til. Trykker gem ændringer. På den måde har vi nu connectet Forci V2 til Workflow. Så fremadrettet, når man er inde i Forci, så tager man simpelthen registreringsnummeret, trykker på book ny opgave, højreklikker, altid sørge for at den står over til venstre. Bum, så har vi fundet en rapport, den ligger der, opret booking. Det var alt. Er der spørgsmål, så bare kontakt mig. Hej.